ser her, hun har lige mistet sin søn. Nej, ikke sin søn, hun har mistet sin mand og børnenes far. Og det er jo ikke nogen nem situation overhovedet at stå i og have mistet sin mand. Og slet ikke på den her tid i Det Gamle Testamente, hvor manden og faren var den, der var forsørgeren. Vi ved faktisk ikke lige helt hvorfor og hvordan, at faren og manden han var død, om det var på grund af sygdom, eller det havde været noget helt andet, et uheld, han havde været ude for. Det ved vi ikke. Men uanset hvad, så er det en tragisk situation at stå i og have mistet sin mand, og børnene havde mistet deres far. Faktisk var det sådan, at ham faren her, manden, han havde gået på det, man kalder en profetskole. Han havde gået et sted, hvor man blev undervist i, hvordan man kunne fortælle om Gud til andre mennesker. Og der var der 2 profeter, som var undervisere, Elisa og Elias. Og Elisa skal vi nemlig møde, nemlig kvinden lige om lidt. Fordi det var jo sådan, at manden sørgede jo for, at de havde noget at leve for. Og når han ikke var der mere, så havde de ikke noget at skulle leve for. De havde lidt olie. Hun kunne vælge at sælge det, men de kunne også bruge olien derhjemme, som både til mad og til lampen og det ene med det andet. Og selvom hun solgte det, så var det bare ikke nok. Fordi det var nemlig endt sådan, faktisk, at der var en mand, som de skyldte nogle penge. Og hun havde simpelthen ikke råd til at betale ham tilbage for, hvad det var, hvad de skyldte. Så manden, han var faktisk kom hen og sagt, hvis du ikke betaler det, du skylder, så tager jeg dine 2 sønner som slaver. Og det er, må man sige, at være et hver mors mareridt. Og for at vide, hvis du ikke betaler, så tager jeg dine børn som træl. Og hun går, og som sagt, bedrøvet og står i den her situation. Hvordan skal hun gribe og gøre? Hvad er det, hun skal gøre? Så hun møder Elisa, og så siger hun sådan her til Elisa. Det står i 2. kongebog 4, hvis der er nogen, skal følge med. Min mand er død, herre, og du ved selv, at din tjener frygtede Herren. Nu er det overkælen kommet for at tage begge mine børn til trælle. Elisa er helt 100 blevet ked af, at kvinden var kommet i den her situation. Han vidste jo også, at manden havde tjent Gud og havde frygtet Gud og havde været trofast tjener af Gud. Og nu stod kvinden i den her situation. Og selvom hun stod i den her situation, så vidste han faktisk også, at loven faktisk ikke kunne forhindre manden i at tage børnene til slave. Så han havde heller ikke engang det, Jesus sige, her er en pose penge, så er det et problem løst. Det kunne han ikke. Så kan man tænke, jamen manden havde tjent Gud. Havde han nu bare ladt den her enke og den her familie i stikken? Var problemet for stort for Gud, til at han kunne løse det? Men både som vi har sunget og som vi også ved, så svigter Gud aldrig. Og Gud han svigter heller ikke dig og mig. Og vi ved, at der er intet problem, der er for stort til, at Gud han kan klare det. Vi kan regne med Gud. Hvad regner vi med, at når vi putter en kartoffel i jorden, hvad regner vi så med, at der kommer? Gulerødder? Hvad sagde I? Æbletræ? Nej, når vi putter en kartoffel i jorden, så forventer vi, at der kommer flere kartofler. Hvis vi putter en solsikkefrø i jorden, hvad forventer vi, der kommer? Flere solsikker. Og hvis man snyder, så kommer der en plastik en. Er det ikke sådan? Ja, men det er kun, hvis man snyder. Men vi forventer ikke, der kommer plastik i hvert fald. Vi forventer, der kommer en rigtig solsikke. Så når vi stoler på, at når vi putter en kartoffel i jorden, så kommer der kartofler. Når vi putter en solsikkefrø i jorden, så kommer der en solsikke. Hvor meget mere kan vi så ikke tro på, at Gud han ved, hvad der er bedst, og han ikke svigter, og han er den almægtige. Og hvor meget mere vil han så ikke kunne hjælpe dig og mig? For faktisk, som det står i Filipperne 4, 19. Min Gud vil fuldt ud give jer alt, hvad I har brug for af sin rigdom på herlighed i Kristus Jesus. Der står give jer alt. Der står ikke give jer 50%. Der står give jer alt, hvad vi har brug for. Og det er på grund af, at Gud han er rig på sin rigdom og igennem Jesus, at han vil give os det, som vi har behov for og har brug for.
Så selvfølgelig vil Gud gå ind og hjælpe kvinden. Selvfølgelig vil han gå ind og hjælpe i den her desperate situation, som kvinden står i, at hun skal have fundet nogle penge. Så hun står foran Elisa, og så Elisa siger sådan her til hende faktisk. Elisa spurgte hende, hvad skal jeg gøre for dig? Fortæl mig, hvad du har derhjemme. Og hun svarede, din trælkvinde har ikke andet end en lille kruk olie. Og han sagde, gå ud og bed alle dine naboer om nogle krukker. Det skal være tomme krukker, og der må ikke være for få af dem. Så Guds plan var lige pludselig, at kvinden skulle ud og samle krukker. Masser af krukker, og de skulle være tomme krukker. Men hvad måtte hun skulle bruge alle de her krukker til? Og det var fordi hun faktisk, som Elisa sagde til hende, du skal gå hjem, luk døren bag dig og dine sønner, og hæld olie over i alle krukkerne og stille dem til side efterhånden, som de bliver fulde. Det var jo en helt speciel plan, som Gud havde her for kvinden, at de her krukker skulle blive brugt til at blive fyldt. Og det var jo fordi, at Gud han rigtig gerne ville løse problemet for hende, så han havde den her fantastiske plan for hende, fordi han også elskede hende så højt. Og han vidste lige netop, hvad det var, hun havde brug for. Jeg kunne godt forestille mig, at det måske har lyttet lidt underligt i kvindens ører. Du skal gå ud og samle tomme krukker. Prøv at tænke, hvis vi fik en besked, gå ud og samle tomme krukker. Det ville vel lidt mærkeligt. Men hun gjorde det. Og hende og børnene gik rundt og bankede på dørene og spurgte naboerne, har I en krukke, vi kan låne? Og så fik de tomme krukker, og de samlede hjem til huse. Der står ikke noget om det, men jeg kunne forestille mig, at der måske også har været nogen, hvor de har banket på døren, og så har de bare tænkt, ej, nu er de blevet helt fjollet derhen i det hus der. Kommer her og beder om en tom krukke. Hvad må de skal bruge det til? Og måske peget lidt fingre af hende, og måske gjort lidt grin med hende. Men kvinden, hun var sikker på, at det her, det var Guds plan, og derfor blev hun bare ved, og derfor blev hun også lidt ligeglad med, om der var nogen, der måske havde stået og grinet lidt af hende, og synes, det var lidt fjollet, at hun skulle have de her tomme krukker. For hun vidste, at det var Gud, der havde sagt, at det var det her, hun skulle gøre, og det var sådan her, det skulle blive. Og hun vidste, at det godt kunne betale sig at gøre det, som Gud havde sagt. Så da de har samlet alle krukkerne, så tager hun den lille krukke, hun havde med olie, som hun sagt, det er det, jeg har. Og så begynder de at hælde. Kommer børnene med en krukke, og så starter hun med at hælde. Og kan vide, hvad hun forventer. Så hælder hun, og hun hælder, og hun hælder. Og den tomme krukke, den bliver fuld. Og hun havde en hel forventning om, at Gud han lige netop vidste, hvad det var, hun skulle bruge. Så hun kunne blive ved med at fylde krukke på krukke op med olie. Og det var fordi Gud han netop vidste, hvad det var, at hun havde brug for. Og Gud han giver også dig, hvad du har brug for. Han kender hendes behov, og Gud han kender også vores behov. Og det kan jo være forskellige ting, som vi måske har brug for. Og faktisk som det bibelvers, vi havde før, hvor vi siger, at Gud han vil give os alt. Så for eksempel, hvis vi er lidt bange, og vi er lidt utrygge, jamen, så vil Gud jo være den, der gør os trygge. Og gør, I skal ikke være bange. Det kan også være, at man er bare drønhamrende ked af en situation. Så har man brug for, at Gud han kommer og giver os måske en krammer og gør os glade igen. Det kan også være, at man er drøn usikker. Og bare synes, puha, jeg kan ikke lige finde ud af, hvem er jeg. Men så er Gud den, der giver os sikkerheden i, fordi vi kan hvile i og vide, han ved, hvad vi har brug for. Det kan også være, som vi faktisk sang i en sang, det der med, at indimellem så glemmer man, at vi faktisk har værdi, at vi faktisk er noget. Men at vi bliver mindet om, at Gud han har skabt os som unikke. Han har skabt os som nogen, som han elsker. Så Gud han vil give os alt. Men nogle gange så har vi også som kvinde, hun fortæller Elisa, hvad det er, hun har. Og nogle gange så skal vi også fortælle Gud, hvordan vi har det. I børneklubben i Brovst, hvor jeg har været i 2,5 år nu her, der for 14 dage siden, så har jeg sådan ofte, når jeg er færdig med at have fortalt, så har jeg også sådan, at børnene, så sidder de lige lidt, og så siger nu er det jeres tid til at snakke med Gud.
Nu kan I fortælle Gud, hvordan I har det, eller har I behov for at sige til undskyld for noget, eller har I brug for hjælp, så fortæl det til Gud. Og så slutter jeg af med at bede sammen. Og den her dag, der kan det godt være, at jeg har kommet til at give dem en masse forslag, hvad det var, de kunne sige til Gud og bede til Gud. Så sidder der en, der hedder Line, som er kommet i klub. Mette, ti nu stille. Vi skal jo bede. Okay, så måtte jeg jo give børnene lov til at snakke med Gud, i stedet for det var mig, der havde ene tale lige pludselig. Nej, ikke ene tale, men det var bare så opmuntrende for mig, fordi det er en pige, som kommer ikke fra noget kristen hjem. Men når hun sidder der og siger til mig, Mette, hold nu mund. Nu er det vores tur til at skal bede til Gud. Men sådan er det Gud, han har det. Han har det sådan, at han ønsker at lytte til hver eneste af os. Han ønsker at lytte til, hvad er det for nogle behov, vi har. Og det kan også godt være, at man tænker, jeg har et behov, og jeg vil gerne have svaret på den her måde. Men Gud, han ved bedst. Så det er ikke sikkert, at vi altid lige får den, som vi gerne vil. Men han ved, hvad der er bedst. Og vi kan altid regne med, at han giver os det bedste. Og det er lidt fordi, at Gud han også siger, at han ikke er forvirringens Gud, men han er den, der giver freden. Så kvinden, hun havde helt sikkert fået lov til at opleve en fred i, at hun har gået her og fået samlet krukkerne sammen, og hun havde begyndt at få hældt olierne op i det. Og hun havde stolet på, at Gud vidste, hvad det var, hun havde brug for. Og jeg tror også, de her to drenge, de har bare gået og måbet. De har taget den ene krukke efter den anden krukke, og der blev ved med at være olie i den krukke, som moren hun hældte fra. Og de kunne blive ved med at sætte dem til side. Og det kan være, at de efterhånden begyndte at have, hvor skal vi lige sætte den her krukke hen? Nu er der snart ikke plads til flere krukker inde i det her hus med olie i. Så de fik lov til at stå der, de her drenge om morgenen, og opleve det mirakel fra Gud af, der bare siger, han gav lige, hvad hun havde behov for. Og lige pludselig siger moren, jamen giv mig nu en mere. Nu er vi jo så godt i gang. Og så siger sønnerne, jamen mor, der er ikke flere krukker. Og så stoppede olien op, og så var alle krukkerne fulde. Og det kan man jo sige var et sandt mirakel, at Gud han sørgede for alle de her krukker og fylde af olie. Så kan man tænke, nu har hun olie til resten af hendes liv. Nu skulle hun ikke bekymre sig om olie overhovedet. Men det kunne også være, at det her olie skulle blive brugt til noget andet. Så kvinden, hun render ud. Og nu er der bare smil på læben. Første gang hun mødte Elisa var noget mere trist og noget mere bedrøvet. Og virkelig, hvordan skal jeg lige klare det hele? Her, da hun får lov til at opleve det mirakel, at Gud han havde været med hende. Så hun fortæller om, hvad der er sket. Og så er det lidt igen, hvad måned hun skulle bruge alle de her krukker på. Lad os prøve at se, hvad Elisa faktisk siger til hende. Jeg skal lige have ham på den her side. Så han siger simpelthen, gå hen og sælg olien og betal din gæld. Resten kan du og dine sønner leve af. Så det var jo en fantastisk kæmpe dag for kvinden og sønnerne. At de havde fået lov til at opleve, at nu kunne de gå ned på markedet og sælge den her olie, måske endda til en rigtig god pris. Og så fik de penge. Og da de havde solgt, og de havde det tilbage, som de også selv skulle bruge, så kunne hun med glæde og med garanteret med, yes, nu kan jeg betale gælden. Nu kan jeg betale manden, så han ikke skal have mine børn som slave. Og det kan være, det står der ikke, men det kunne være, at kvinden faktisk har sagt til manden, Gud har sørget for, at jeg har fået pengene, så nu har du dem her. Og jeg er helt sikker på, lige så vel som kvinden glæder sig over, at nu var der gælden betalt, så tror jeg også på, at Gud han glæder sig over, at han havde fået lov til at give dem, hvad det var, netop de havde brug for. Og det er lidt igen, at Gud han ønsker os at give dig og mig lige netop, hvad det er, vi har brug for. Det kan godt være lidt som kvinden, der faktisk lige skulle give noget af sit olie. Det kan også være, at hun kunne have valgt at sige, nej, det her det er mit sidste olie, det giver jeg simpelthen ikke væk. Men hun turde ikke andet at gøre, som hun havde fået besked på. Og så fik hun lov til at opleve i overflod. Så det kan også godt være, at vi skal få lov til at give lidt, og så får vi overflod. For noget tid siden, så havde jeg tjent nogle penge, og det havde jeg glædet mig til. Yes, nu kan jeg komme ud og få lidt nyt tøj og de her ting, som man gerne vil. Så blev jeg mindet om, at jeg skulle give halvdelen af dem væk. Det synes jeg altså ikke var særlig sjovt, at Gud han sagde med det, du skal give halvdelen væk. Nu havde jeg lige gået og glædet mig over, at nu kunne jeg gå ud og få noget nyt. Men jeg turde ikke andet end lade være.
og give halvdelen af pengene til en person. Så fik jeg bare lov til at opleve en kæmpe velsignelse her i fredags. Ikke at jeg fik 10-dobbelt tilbage, men jeg fik 4 gange tilbage af det, jeg havde givet ud. Så hvis nu jeg kramagtigt havde holdt på den mængde penge, som jeg mente, det er mine. Men jeg valgte at sige, jeg investerer dem i den person, jeg tør ikke lade være. Men så fik jeg lov til at opleve, at jeg fik ikke overflod tilbage her den anden dag. Så Gud, han er trofast, og han holder sine løfter. Og et af de løfter, han også har holdt, også noget af det, som I egentlig arbejdede med her før, det er jo et af de løfter, som vi også fejrer nu her, at Jesus, han skulle fødes. Og fejre med julen. Og man kan sige, at kvinden, hun fik lov til at opleve, at hendes drenge ikke skulle i slaveri, fordi at Gud, han havde en plan. Og Gud, han havde også en plan med, at Jesus, han skulle fødes, og at han skulle dø og opstå. Og at vi kunne få lov til at opleve hans nåde. Så vi faktisk kunne få lov til at opleve ikke at skulle være slaver af synden, eller det, som gør os utrygge, frygt, men at vi kan få lov til at være fri. At ligesom vi sang her, at Jesus, han er den, der har banet en vej. Han er den, der har givet os håb og fred og i kærlighed til os. Og at Jesus, han er den, der vil give os alt. Så det kan godt være, at vi skal give lidt, men så giver han i overflod tilbage. Lige så vel som når vi graver når vi sætter kartoflen i jorden. Hvis vi graver op for tidligt, hvad så? Så er det små kartofler, og ikke ret mange, og det er måske lidt utilfredsstillende. Men hvis man lader kartoflerne blive, indtil de har blomstret og næsten er af, og så man graver, så har man de flotteste kartofler. Også lidt det samme, og det er lidt fordi, at jeg tænker sådan lidt, det der kvinden kunne jo have valgt og sagt, hold op, nu har jeg fyldt 20 krukker, nu stopper jeg. Men hun valgte at fylde alle krukkerne. Så jeg tror nogle gange det der med, at når vi også beder, når vi har nogle behov, så kan vi godt gå hen og blive utålmodige. Og så er det sådan lidt det der med, også hvis man har sået en solsik. Man kigger dag efter dag efter dag og siger, kommer den nu, kommer den nu. Og så kan man måske nogle gange spolere noget, ved at man ikke er tålmodig nok. Men at man husker at blive ved, indtil at man er færdig. Jeg tænkte også lidt på, og det er også sådan lidt daglig tale, men der er heller ikke noget mere træls, end at hvis man skal fylde på bilen, og man så måske kun fylder på for 50 kroner, fordi så kører man jo ikke så langt, og så er det en ulempe for den næste. Men hvor er det meget rarere, at man står og bruger al den tid, det tager for at fylde hele tanken op, så man har til lang tid. Og det tænker jeg nogle gange er måske lidt det samme med Gud, at vi nogle gange, jeg kan tale for mig selv, er lidt utålmodige. Man tænker, ej Gud, kom nu. Og så tænker man, ej nu har jeg fået lidt, og så løber jeg. Men så går jeg hurtigt tomt igen. Men hvis jeg vælger, måske lidt som kvinde, og bare blive ved med at være tålmodig med at fylde krukkerne, indtil at Gud han siger, nu er der nok. Fordi Gud han er den, der dækker alle vores behov. Og han er den, der ikke kun vil give os en halv sikkerhed. Han er ikke kun den, der vil give os en halv glæde. Han er ikke kun den, der vil give os en halv frihed. Han er ikke den, der kun vil give os halv. Han vil give os fuld frihed. Han vil give os fuld glæde. Han vil give os fuld sikkerhed. Og ikke kun halvt. Men det er lidt fedt at vide, at Gud han er den, der kender vores behov. Han er den, at når vi kalder på ham, så er han den, der svarer. Han er den, der kender os bedre end nogen anden. Men samtidig med, så er det også vigtigt for os, at vi bliver ved med at være trofaste i, også at være taknemmelige for den nåde, han har givet. Nåden, han har givet gennem Jesus. At han er trofast, og han er den, der holder sine løfter.